og velkommen til Godmorgen Randers. I dag skal vi snakke om flytninge, om de skal gå, eller om de skal blive. Vi stiller om til vores nyhedsreporter, som er nede i Randers City lige nu. Nu er vi nede i byen, og vi skal til at stille nogle spørgsmål. De der indvandrere, der tager til Sverige, synes du, de skal blive i Danmark eller sendes hjem, eller synes du, de skal få lov til at gå igennem? De skal få lov at gå igennem. Hvorfor synes du, at de skal have lov til at gå igennem? Fordi de mennesker ligesom alle os andre. Hvad så? Hvad er næste kærlighed for dig? Næste kærlighed, det er jo, at man er god til at tage sig af hinanden, og man måske også er lidt bred i forhold til, hvem ens næste er. At det ikke kun lige er ens nærmeste familie, men også andre mennesker. Ja. Okay, er du klar? Ja. Er der nogen, du ikke har næste kærlighed for? Ja, folk der ikke. Hvem for eksempel? Det ved jeg sgu ikke. Onde mennesker, generelt. Tak for svaret. Indvandrerne synes, de skal få lov at blive i Danmark, eller skal de få lov til at komme igennem Danmark op til Sverige, eller skal de sendes hjem igen? Jeg synes, at de skal have lov til at tage derhen, hvor de har lyst til at være. Hvorfor synes du det? Fordi at det er et frit land, og man har selv lov til at bestemme, hvor man gerne vil være i livet. De flygter fra noget. Og så synes jeg også, at de har lov til at tage videre, hvis det er det, de har lyst til. Det kan ikke passe, at man skal være tvunget til at blive i Danmark, hvis det ikke er der, man har sendt sine børn eller sin kæreste hen. Hvis de har flygtet i flere år, og så har bestemt sig for, at de skal mødes i Sverige, så synes jeg, det er synd, at man tilbageholder en far, der måske har sendt sine børn dertil. Så jeg synes helt sikkert, at de skal have lov til at tage den, hvor de har lyst til. Tak for svaret. Ikke en næste kærlighed til. Det var et svært spørgsmål. Ja. Jeg tror, du har noget med kød at gøre. Det kan jeg ikke lige svare på. Hvad betyder næste kærlighed for dig? Næste kærlighed, jeg tror, det betyder, at man har respekt for hinanden, og holder af hinanden, tager omsorg for hinanden. Hvad synes du så om, at flygtningene, de gerne vil til Sverige, men de ikke rigtig får lov? Det synes jeg er lidt forfærdeligt, at de ikke kan det, hvis de gerne vil derovre. Ja. Nå, var det til mig? Og læs der for mig. Er vi i gang? Ja! Jeg er for helvede, jeg ved